over broen nede. Vi skal den her vej. Stille og roligt. Og det er nogle af de hurtige herrer, der har lagt sig i spidsen der, kan jeg se allerede. Så der bliver kniv på, hvad hedder sådan noget, rift om pladserne allerede fra start. Men der kan både være punkteringer og både på lunger og på dæk, så intet er afgjort. Kan I have en rigtig god tur derude, og hold godt øje med skovens andre brugere, som vi talte om for lidt siden. Ja, ellers en fantastisk syn at stå her og kigge på jer. Det ser helt lækkert ud. Kan I have en rigtig god tur. Og vi har jo heldigvis fået tørt vejr. Vi arrangørerne har holdt op med at kigge på vejrudsigter for en uge 10 dage siden, fordi det ikke er kun dårlig nattesøvn, men det ser ud som, det bliver perfekt cykelvejr med omkring 20-22 grader og ikke noget regn. Vi får sol nu her i de næste 10 timer, så det bliver perfekt. Rigtig god tur derude. Der bliver ved med at komme ryttere. I år er vi knap 700. Vi bliver omkring 100 mere hver år i øjeblikket, måske 150. Det gode ved Letterborg, det er, at vi kan faktisk være lige så mange ryttere, vi har lyst til. Så skal vi bare have nogle flere toiletvogne. Men vi kan være lige så mange ryttere, vi har lyst til, for vi har parkering til det, vi har skoven til det, vi har lejreområde til det, så inviter jeres venner, hvis I kan lide det. Rigtig god tur. De sidste holdryttere er begyndt at finde vej ud af skiftezonen for første gang. Hvis I kigger op på toppen, på den bakke, der ligger modsat Letterborg, så kan I faktisk se solorytterne, som kører deroppe nu. De har kæmpet sig op ad bakken. Og det er jo lidt tarveligt, fordi vi sender dem op ad den allerledeste bakke, mens de er iskolde. Så de kører op på toppen nu, og faktisk tager ud på det, der hedder lykke nummer 2. Altså ruten er faktisk formet